Mit navn er Søren Nilsson. Jeg arbejder som bid-manager i virksomheden Global Connect. Og der har jeg arbejdet i 5 år som bid-manager, og inden da arbejdede jeg 35 år i andre dele af IT-branchen med salg. Min arbejdsdag er mere varieret, end man måske skulle tro med feltet bid management. Jeg beskæftiger mig både med private kunders mindre forespørgsler, store tilbud, offentlige udbud, hjælper mine kollegaer i salg i mange forskellige faser af salgsprocessen. Den er fyldt med sjove og interessante opgaver. Tit må jeg konstatere, at folk ikke helt sætter pris på, hvor vigtigt det er med arbejdet med bid management. Hvis man har svaret tvetydigt på et krav, eksempelvis som er et mindste krav, så bliver man diskvalificeret. Uanset om man har brugt 500 mandetimer, kvindetimer, eller 1000, så der ligger sådan et meget vigtigt compliance-element i arbejdet. Altså, før vi introducerede Pentimenti i virksomheden, så havde vi i princippet den samme tilbudsproces, eftersom det er sådan lidt en standard, en EU-standard. Men naturligvis var det præget af en masse manuelt arbejde, og synes jeg, en meget, meget langsom igangsætning, eftersom sådan en tilbudsproces kræver, at alle bid-medlemmer eller bid-gruppemedlemmer sætter sig grundigt ind i materialet, før man ligesom starter planlægning og udførelse af arbejdet. Og i hvert fald i vores virksomhed, så den del, den har været meget træg ofte, fordi folk har jo meget naturligt en masse andet at tage sig til. Så sådan så det ud, før vi fik Pentimenti. I forhold til deadlines, før vi fik Pentimenti, så tør jeg godt våge at sige, at vi stort set aldrig havde den fornødne tid til den meget, meget vigtige afsluttende review-indsats, hvor sådan udefra kommende kompetente mennesker kastede deres blik på vores besvarelser og ofte fanger uhensigtsmæssigheder og dårlige formuleringer osv. osv. Den fase havde vi næsten aldrig tid til i forhold til deadlines. Det betød ikke, at vi tabte alle vores udbud. Vi vandt forbavsende mange udbud alligevel, men vi savnede den der grundighed til sidst. Vi overvejede eller blev opmærksom på Pentimenti og på de muligheder, der ligger i den form for teknologi, der ligger nedenunder. Dels i kraft af, at vi begyndte at have svært ved at få vores ressourcer til at strække. Der var simpelthen for mange vigtige, store tilbud, der skulle behandles og bearbejdes på samme tid. Så på den ene side havde vi den her klassiske ressourceknaphed, der ligesom drev os til at overveje, om man kunne gøre noget på en smartere måde. Men så synes jeg mindst lige så høj grad, at et helt tilfældigt arrangeret møde med de meget entusiastiske Pentimenti-folk virkelig satte hovedet på sømmen. Fordi de møder op til sådan et møde med, jeg synes, velforberedte og med en meget, meget relevant fortælling om en AI-understøttet use case, som jeg øjeblikkeligt kunne se en kæmpe fordel i, sådan produktivitetsmæssigt især. Da vi fik vist løsningen, og der blev demoet for os allerede i det første møde, så kunne vi se en masse perspektiver allerede fra starten af. Vi kunne også se en masse forbedringspotentiale. Men demoen viste, at vi kunne komme sindssygt meget hurtigere i gang med vores bid-arbejde i form af de sådan, summaries, altså resuméer og analyser af kundernes evigt lange udbudsmaterialer. Vi fik Pentimenti implementeret og sat i gang med at lære platformen, kan man sige, hvordan Global Connect-verden ser ud, hvordan vi udtrykker os, vores tidligere tilbud, vores løsningsbeskrivelser, vores standardbeskrivelser, vores politikker osv. osv. Og da det var overstået, så var det, at jeg i hvert fald oplevede en kæmpe produktivitetsforbedring. Alle bid-medlemmerne havde lynhurtigt adgang til sådan kondenseret
og resumerede informationer, der gjorde, at de var fuldstændig indsat i sagen i løbet af ganske få dage, hvor det før kunne tage en uge nemt. Vi har oplevet en forbedring af winrate, og det akkrediterer jeg især til den der øgede produktivitet, der gør, at vi har haft langt bedre tid til at kæle for vores endelige tilbud i den sidste fase, altså review-fasen, ikke? Og quality assurance-fasen, hvor vi lige pludselig havde faktisk masser af tid til at udføre det arbejde. Det har forbedret vores tilbud, og det har givet bedre win-win. Og så har vi oven i købet oplevet nogle positive bivirkninger, vi nok ikke lige havde forudset, nemlig igen det stykke sådan sproglige analysearbejde, som en af AI-agenterne tilsyneladende foretager på kundens udbudsmateriale i starten, hvor Pentimenti også producerer nogle analyser. En ting er, at den laver resuméer. Det var jeg lige ved at sige, det kan enhver platform gøre. Så den analyserer også på kravmaterialet og forholder sig til, om noget er vanskeligt, eller om noget er vigtigt, og hvad man skal være opmærksom på. Det synes jeg har været ret kægt at opleve. Altså, der er en faktor, man altid skal være opmærksom på, når man skal rulle ny teknologi og nye muligheder ud i en virksomhed, der ligesom er kommet op i en vis størrelse. Og det er selvfølgelig, at der er altid skepsis på gangen. Især hos folk, der ikke har været med fra fødslen af en eller anden idé eller tanke. Så vi har selvfølgelig som forventeligt måtte kæmpe med en vis grad af skepsis hos gode og kompetente kollegaer, der bare har haft en kedelig chat-GPT-oplevelse eller lignende, og derfor så maler alle AI-relaterede emner med den samme pensel, kan man sige. Og der synes jeg, jeg vil fremhæve, at Pentimenti selv har været en virkelig hjælpsom kraft i det der villige til at tage dialoger, stille og roligt nede på jorden, drøftelser med mine kollegaer, som har gjort, at de har vendt skepsis til interesse. Altså det er en helt sådan tungtvejende forskel, der er sket i forbindelse med den her implementering, det er, at min rolle og de andre nøgleroller i sådan et bit-team, vi føler os alle sammen betydeligt mere sikre på, at vi har forstået og har tygget, om man så må sige, materialet igennem. Og derfor er mere velforberedte, når vi går i gang med at skulle løse selve opgaven og forholde os til besvarelsen osv., end vi gjorde før i tiden. Det hører med til historien, at vi, så vidt jeg har forstået, altså Global Connect, har været en af de allerførste kunder i en helt nystartet virksomhed. Og det har jo selvfølgelig har det sine udfordringer. Jeg er sikker på, at vi har oplevet så mange af dem, men det har især sine forsider af medaljen, at vi har fået en royal behandling. Og det samarbejde, vi har med vores Customer Success Manager, Evangeline, og altså den hjælp og den støtte, vi har fået, ikke mindst fra Niklas, i processen har været helt state of the art, og det har hjulpet os meget. Vi har haft den oplevelse som kunde, at vi simpelthen har haft hele Pentimenti-teamet i ryggen, eller hvad man skal sige, til at støtte os. Vi har jo, ingen af os har nogensinde oplevet en tilsvarende situation, hvor man udtaler et eller andet ønske om løsningen dog ikke kunne gøre sådan og sådan om tirsdagen. Og om torsdagen får vi besked om, at nu kan løsningen det, I sad og ævlede om i tirsdags. Det er jo ret enestående. Selve Pentimenti-virksomheden og dens forretningsmodel og sådan forretningsidé, synes jeg ser rigtig spændende ud. Det jeg i hvert fald kan se på Pentimenti, det er, at de er sindssygt hurtige til at gribe nye nye anvendelsesmuligheder, nye anvendelsesområder, varianter af bit-processen, senest her demonstreret med den her RFI-proces. Og det tror jeg kan fortsætte i mange år endnu, hvor Pentimenti-anvendelsen kan brede sig ud omkring i virksomheder. Der er behov for, at medarbejderne har hurtig adgang til præcis information.
Og hvis jeg skulle støde på en virksomhed, der stadig arbejder manuelt med tilbud, ligesom vi andre selv har gjort, så vil jeg virkelig varmt anbefale dem at tage en snak med Niklas og kompagni i Pentimenti, fordi det har ikke været så indviklet, som jeg selv havde frygtet, og man kan på meget kort tid komme meget langt med at opnå en sådan mærkbar produktivitetsforbedring.